Vi er meget, meget stolte af at kunne præsentere en af de bedste spillere i ligaen. En af de største profiler i ligaen, Christian Schelling, som ny spiller fra sommer og de kommende to år. Det er hvor Silkeborg er en stor klub, som uden tvivl er den, som rigtig mange i Danmark og i Europa snakker om som sikker og god, og opbygningen, strukturen rundt om klubben er ingen tvivl om, at der er rigtig god. Og ikke mindst er det hold, som er i Champions League og ude at spille i Europa og har de største ambitioner i Danmark. Det var helt rigtigt for mig